hårdt ind i min. Ah! Ja, ja. Ja. Meget godt. Helt crash, ja. Det kan jeg lige dårligt, hvad der sker ud for den her. To heldig crashes, som sådan en anden. Det er omfandt, de kunne prøve. Jeg var godt tænkt mig, at det er eftertilpas. Er det rigtige Daisy spiller? Eller er det bare Pølle Daisy? Pølle Daisy. Hej Kenneth. Kan du ikke skifte det der Velkommen codec hjem. på Ventrilo? Det er fandme dårligt. Til hvilket et? Det ved jeg ikke. Eller, Jeg har sat det til det højeste. Det skrætter helt åndssvagt. Nå. Kan du ikke prøve at skifte det der SPEX? Jo. Hvis det er det der... Jeg ved ikke hvad det er for noget du bliver brugt på den anden. Der er bare andre ventriloer. Nej, det ved jeg ikke. Men man kan bare prøve at sætte den over på det derinde og så teste. Og så prøve at se om det skulle være bedre. Det er bare den her der har den største bitrate. Ja, jeg synes bare det skrætter helt åndssvagt. Ja. Det kan være, det er sat til en af de andre der. Ja. Der er mange der skriver, nu læser jeg lidt forum, der er mange der skriver Speak server GSM. Selvom bitraten er lavere fra. Ja. Hvad siger du? Hvad sagde du, Kenneth? Ja. Speak er bedre end GSM. Ja, prøv lige at hvilken en af speaks det kan det være? Det ved jeg ikke, bare den højeste bitrate, tror jeg ikke, du kan det? Jo. Er der ikke kun det? Der er mange, der skriver 16 bit quality 10. Et øjeblik, så får jeg lige hen. Styrer du ned eller Michael? Jeg er lige nødt til at genstarte serveren for dig.
Ja, det er. Hvad sagde du, den hed? SPEEX. Ja. Hedder den 16-bit quality, 10 quality QLTU. Jamen mødes vi over ved airfieldet, Michael. Og det var den der, er det den der 16 kHz eller 32 kHz? 32. Jeg ved det ikke rigtigt. Hallo? Meget bedre. Meget bedre. Gren. Nå, det var godt. Så er det ikke noget problem. Jeg tror andre så har. Ja. Det er bedre. Ja, det hjælp. Ja, meget. Meget bedre. Det er ligesom den anden ventrilo nu. Ja. Michael, hvad skal du bruge flaps til på en flyvemaskine? Vi har fået nogle pæne hissige Det skal man altså ikke bruge. Flaps, det bruger man ikke. Det er kun for pussies. Fuld fart hele tiden. Du har ikke spillet stadigvæk, Kenneth? Nej. Jeg slet lort. Men jeg købte det rigtige Days. Jeg troede du det spillet? Standalone, eller hvad? Ja. Kan man allerede købe det? Du kan betale pre-order det, og så får du beta med det samme. Nå. Jeg troede det var det, så nu har jeg givet 400 kroner for det. Nej, det er lige meget. Jeg har penge nok. Hvor er du landet hen, Michael? Ja. Hvor fanden har du landet? Den der RIPD kender, den var godt nok, den var ikke særlig god kvalitet. Eller der var det der underlige flimmer nede på underteksterne. Nå. Ellers står der blurred China subs. Ja, det er ikke særlig godt. Også på scener, hvor der ikke er noget, noget slået. Blurred de bare henover. Ja, det er kæmpe store bjælke. Det er ikke sådan lidt. Nå. Så venter jeg bare med at se den her, den kommer lidt bedre. Ja, den er i hvert fald ikke værd at se. Fik du hentet den der, eller spillet den der? Ja, ikke, vil sige, ikke en helt billig imponeret over det. Nej. Min lillebror han har købt det. Han siger også, det er træerne er bedre. Det er præcis det. Det er meget nemt at sige det på. Det er træerne, men du bruger ikke bilerne. Nej, du kan løbe hurtigere end biler. Du kan løbe hurtigere end biler, op højere og flyve rundt og sådan noget. Så du bruger slet ikke biler til noget som helst. Fuldstændig irrelevant. Jeg kan godt se det, som min lillebror sidder og spiller det billet. Så fanden er godt gøjler. Ja. Og se, der er mega superpowers. Min lillebror, han har opgraderet det der, hans boxing fuldstændig. Så går han hen og slår en lastbil, der kommer kørende hen mod ham. Så slår han ind i den. Så laver den bare sådan en, står fuldstændig stille, og så laver den bare den der, hvor man ser, ligesom hvis du går ind i en væg, og sådan klapper sådan helt op og bliver krøllet sammen. Ja, mega flot. Ja, det er ikke et spil, vi skal være helt vildt imponeret over. Nej, jeg siger det er færdig på den, det ved jeg ikke, om du har gjort. Men det er sat bare til at hente utrolig lidt. Nej, har vi ikke kun dine to? Jeg kan gå ud og se, om jeg kan finde nogle flere.